Se, det var en rigtig skipperskrøne. Der var ikke et sandt ord i den. Altid skal de overdrive. Men hvad er det? Der står noget derhenne og bevæger sig. Jeg kan se, det er nede i vandet. Må det ikke skulle være en undervandsblomst? Jeg står og svejer, jeg står og svejer, og hører fine sange, for vinden suser, og vandet bruser, i spinkle lyseblå klange. Jeg står og føler, jeg står og føler, og mine blade følger, når vandet strømmer, og fisken svømmer. Igennem lyse blå bølger, jeg står og venter, jeg står og venter. Men jeg kan ikke svømme, men det er skønt og lyse grønt.